Jamen super godt. Jamen så vil jeg da sige tusind, tusind tak, fordi du medvirker her i programmet. Og, Jamen tak, fordi jeg må så, komme. Ja, det var så lidt. Det var og da hyggeligt. så håber jeg jo, at det bare kører for dig med det franske musik Jamen, i fremtiden. jeg håber også, at det fortsat på den måde. Ja, det ville være dejligt jo. Tak Men skal du tak, have. Fordi du kom i hvert fald. Tak. Og til jer siger, I ved jo udmærket godt, at jeg er på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og så må vi jo se, hvilken gæst jeg har i stolen her ved siden af mig til den tid. Men det får I jo se til, om det er en sanger eller skuespiller, eller hvad det er. Men kan I nu indtil da holde jer munter og passe nu rigtig godt på hinanden? Hej så længe. Jamen ved du hvad, det klarer du da bare super godt. Jamen tak skal du have. Jeg synes, det var hyggeligt. Jo. Ja, det var det. Og nu tænker jeg lidt på, nu kender jeg jo lidt til det med musikbranchen der. Og hvis man skal brande sig selv rigtig godt og grundigt, så tænker jeg lidt på dig. Hvis du nu fik sådan en stor høj hat på, der skulle sådan lidt blå i det, ikke? Okay. Og så noget overskæg, der skal være lidt grøn over den ene side, og måske noget lilla noget på den anden side. Ja, det måske kan det. Kan du se det for dig? Fordi så vil du være helt unik, jo. Jeg tror, jeg skal prøve det. Ja, så vil du, jamen, du vil simpelthen brande igennem. Det er måske det, jeg mangler. Det er måske det, jeg mangler. Det er jo det. Partir pour repartir, pour donner à la vie une toute nouvelle chance.